Bjørn Akker, han er en selvstændig politimand, som elsker sit erhverv og har altid elsket at arbejde med frie tøjler. Han er loyal over for sine kollegaer og har så en gang imellem sine konflikter med de øverste ledere, som jo helst gerne vil lukke en sag så hurtigt som muligt for at spare penge. Han har været lokalmand nede på Vesterbro-kvarteret, hvor han har lært alt at kende i det kriminelle netværk. Og nu er jeg så begyndt at fixere lidt over på, at vi skal udvide hans domæne lidt, så han er blevet sendt videre i systemet, hvor han optræder på en anden afdeling, der bliver kaldt Task Force One. Task Force One sker der det, at han bliver meget, meget uenig med den nye ledelse på stationen, der vil ovenikøbet flytte Bjørn Akker til et på godt dansk lortejob. Og det ønsker han ikke, og derfor så lader han sig headhunte af hans tidligere souschef og kommer op i en afdeling, der skal begynde at bekæmpe organiseret kriminalitet. Og til hans store fornøjelse, så møder han flere af hans gamle kollegaer, der er samlet i den afdeling. Og det er starten til nytænkning, om man kan sige det på den måde. Der bliver mere kriminalitet og international kriminalitet, der kommer med ind over. I den her bog, der er blandt andet en ulden skibsreder, en playboy-type, som gør alt for penge, og blandt andet sejler han med kemiske stoffer nede ved Somalias kyst og dumper det for mafiaen. Og i den anledning har jeg besøgt chefen på krigsskibet Absalon, der blandt andet har været nede og bekæmpe pirateri og har oplevet, hvordan det ser ud med dumping af kemikalier. Det er svært at svare på. Man kan sige, at i starten var en del sprængninger af pengebokset. Det har jeg været med til. Der er et overfald, et grimt overfald, røveri ude i Sydhavn i en togvogn. Den har jeg selv været med at skrive i den sag. Så har der været et postkup ude på Amager. Der har jeg også selv været med. Og så bliver der selvfølgelig lagt lidt fiktion ind. Men jeg må så sige, at jeg har også researchet en hel del på den del af mafien, som indgår i bogen, og der dukker flere og flere interessante ting op. 3F har anmeldt den samme gruppe for at smule kokain til Danmark. BT har skrevet, at den samme gruppe fra mafien er ved at søge op til Nordeuropa, fordi pengene er lettere at tjene herop. Og endelig så ligger det jo næsten fast, at Concordia, der skulle have været 46 kilo kokain ombord, og det var den samme mafiegruppe, så jeg vil sige, det lugter lidt af fisk i mine ører. Altså, jeg har været i politiet i 42 år, og siden 97 har jeg været på Station City. Men tidligere i specialafdelinger har jeg jo også opereret hernede i narkotikaafdelingen i det, der hedder Raketterne. Og så på et tidspunkt, kan man sige, havde jeg fået nok, der fik jeg posttraumatisk belastning, og der var så min læge, der lukkede mig til at begynde at skrive bøger om emnet, og jeg lukkede en masse damp ud, som jeg havde inde i mig, og det har hjulpet mig på nogle områder, så det har været positivt for mig at skrive de bøger.